lille hovedfelt, der kommer her om lige om lidt. Det ser faktisk ud, som om de er trætte. Hold da kæft. Jeg vil bare sige, at de kører så bare helt ud til kanten her. Og Liam, det bliver lige herude. Hvor er der mange cykler over på taget, hvad nu? Det er helt vildt. Okay. Hele vejen. Hvad skal der nu? Ja, de kan ikke rigtig komme igennem på samme måde. Det var Radio Shack og Astana. Han overhældte lige indenom ham der. Helt ude. Det var Garmin-holdet. Han var helt ude i rabatten herude for at komme rundt om to, der kørte. Og de er klar til massestyrt også. De har en helt fucking ambulance kørende bagved. Så kommer ambulancerne også. De er klar til massestyrtet. Hold kæft, stiller vi så mange ambulancer til det. Det var da ufatteligt egentlig. Nå, de har deres egen også. Det er stadig været epic, hvis der kommer en hjemvisbil her til sidst. Bare cyklisterne. Det må så være bagstopperen, den der. Ja, den der, ja. Og så kommer der lige en lastbil også lige ind. Og det er bare for Ejner Hessel. Nå, de er... Prøv at se, det ene af Hessel-biler. Det er reklame. Det er en reklame, det der. Ejner Hessel. Jamen, hvis de er en del af noget sponsor, halløjsa.